er det okay? Hvorfor gjorde du det? Jeg gjorde ikke noget. Jo, du brugte en eller anden syret magi eller sådan noget. Jeg gjorde ikke noget. Jo, du gjorde. Du fik mig også til at skide. Jeg gjorde heller ikke noget. Kom og løg. Nej, tak. Du skal da fuldstændig mærke, mand. Jeg har glemt min mobilpenge. Jeg cykler hjem. Nej, Hvad? jeg gider ikke. Jeg cykler hjem. Hvorfor brugte du den der magi på mig? Jeg brugte ikke nogen magi på dig. Ja, du gjorde. Der er sådan en eller anden mærkelig magi. Der er sådan en mærkelig magi. Ikke noget med. Hvorfor brugte du den magi? Hvorfor brugte du den magi? Hvad? Hvad? Hvorfor brugte du den magi på mig? Det gjorde jeg ikke. Hvorfor brugte du den magi på mig? Nej, jeg gjorde heller ikke noget. Ja, vi ses. Hvorfor brugte du den magi på mig? Indtil siden, det kommer en bil. Nej, det gør jeg ikke. Ej, det var bare... Hallo, du ved jo godt, du er dig. Det er jo godt, du er dig. Hvorfor brugte du den der selvmordsmagi der? Jeg får ikke noget magi. Det var da fjerde hele tiden. Hvad skal du? Jeg går ind i mit hus. Og der kunne du ikke følge efter mig. Jo, jeg kan. Nej, så er der ikke. Du skal se. Du kan ikke engang gå op ad bakken, mand. Det kan man. Den kan sgu ikke være. Hvor fanden er den slægt? Hvor fanden er den? Jeg elsker bare den der cykel. Den cykel er bare så stor. Hvad er det her? Ej, det er dækket. Det er styret. Den skal lige i luft. Sådan. Hej, Kasper. Han kunne ikke finde os. Løb. Hvad er det? Hvad så?